Alicia? Ja. Andrea? Ja. Anna? Ja. Og Anna Christa? Ja. Kajsa? Ja. Ditte? Ja. Elvira? Ja. Emma Brodersen? Ja. Johannes? Ja. Tilde? Ikke nogen Tilde? Nej, nogen der ved, om hun kommer eller ej. Hvad med Julie? Ja. Hej. Maiken, må jeg lige låne dig i 2 sekunder? Fuck. De har fundet ud af det. Det er jo en katastrofe. Hvad gør vi? Hvis de spørger, så I bliver bare nødt til at være ærlige. I er bare nødt til at fortælle det hele. Super, jeg tager det. Eller er du skolen? Hold da kæft, det var højt op den her stol. Hvad er 3. A's rolle her på skolen? Altså, må vi godt sige det egentlig? Altså, Det er jo til ham. men jeg troede, det var lidt... Der er mange, der tror, at sådan 3. A bare er en dramalinje, altså en teaterlinje, men det er det jo ikke. Vi laver drama. Det handler om at skabe splid. Størstedelen af folk tror jo, at når de hører, at vi har drama på A-niveau, at vi ligesom bare leger rundt nede i dramalokalet og spiller skuespil og lærer at spille skuespil, men altså det er meget mere seriøst end det. Altså det har faktisk ikke så meget med skuespil at gøre. Altså sådan drama. Ikke teater. Drama. Ellers havde det nok heddet dramatik. Så rollen på årgangen er nok sådan bølle, tror jeg. Bølleklassen. Jeg har bare mistet så mange veninder. Det, vi laver nede i dramalokalerne, det er faktisk ret alvorligt. Kan du det der græde? Det var da godt nok dårligt til. Kajsa? Kajsa, sæt dig. Godt. Og i gang. Du ligner en røv, der er træt af at skide. Hold kæft, hvor er du ulækker, mand. Ja, lidt mere. Jeg håber, du træder en bjørnefælde. Du har en rigtig lille tog. Fucking ligge med mig. Hvad tror I, det er? Kom så. Højre. Luk dig så fucking meget! Du har ikke engang rigtige krøller. Skub. Skub til en. Ja, skub til en. Ja. Ja, det er godt. Din lille plads. Kom, må jeg se. Ja. Så sker der noget, jeg tror på det. Kom med det, Kajsa. Kom med det. Ja, det går. Kom med det. Det er pissegodt. Det er pissegodt. Ja, sådan der. Yay! Hvad er det, vi siger? Drama i studieretning, drama i livsstil. Hvad gør du for at skabe mest splid her på skolen? Altså personligt er jeg ret vild med sådan det at ignorere. Det sætter sig ret sådan psykisk i andre mennesker. Jeg slår virkelig meget. Vi slår. Sådan her, ikke? Jamen, jeg startede jo en bande på bogstavsdag. Ja, mig og mine piger, vi har jo sådan en ting med, hvis vi har sådan en 5 minutters pause i et modul, så finder vi en uskyldig klasse ned ad gangen, og så stiller vi os ligesom bag døren, og så banker vi så hårdt vi kan, og så løber vi. Og så, altså, der er nogen, der går ud af klassen, og de begynder at græde, og ligesom, altså, hvad sker der? Altså, hvorfor er der nogen, der banker? Ditte har også engang brækket hånden, fordi hun bankede så hårdt, at jeg tror, at der også vinduet fik en flænge. Så det er, altså, det er seriøse sager, altså det er ikke for sjov. Jeg kan faktisk rigtig godt lide at sådan samle en masse skrald, og så bare lægge det i båsene, og så skrive ud på glemmekassen, at folkeskoleeleverne, de skal simpelthen rydde op efter sig selv. De fleste her på skolen har jo efterhånden mødt de der irriterende folkeskolebørn nede i spisepausen og sådan noget. Det er dem, der stjæler jeres pant og tigger om jeres tykkegummi. Og hvem står bag det? Det gør vi. Det er os, der har stiftet MULF, MULF, Møgungernes Landsforening.
Så dem har vi oplært og uddannet til at være møg irriterende. Men vi holder dem også i ørerne. Vi holder øje med, om der kommer resultater, og om der kommer tyggegummi og pant på bordet, ikke? Når vi sender dem ud. I kommer for sent. Undskyld, det ved vi godt. Hvad laver I? Hvad har I lavet? Altså, hvad laver I? Der var ikke nok gymnasie. Hvor meget har I fået samlet? Op med hænderne. Også tvillingerne, op med hænderne. Ej. Hvad? Det er bare ikke godt. Hvad er det, vi har gået og lært jer i 3 år ude i skolegården, hva'? Du skal ikke græde. Undskyld. Hvad er jeres motto, hva'? Drama er ikke en studieretning, det er livsstil. Har du nogle ord, du vil sige til den kommende 3. A? Ja, det tror jeg egentlig, vi alle sammen har. Vågn nu op, lyt nu efter. Er I klar til at spise vores rester? Ingen fridag, små børn. 3. A kommer og tager jer på røven. Trin 1, hvis du skal være som os. Trin 2, så skal du lære at slå. Trin 3, du skal lære at slå alle små børn ude i skolegården. Trin 4, når du har lært, hvad du vil stå. At snakke grimt er en kunstgrund at få. du skal mobbe både psykisk og fysisk. Prøv at blive som os, nej, det er umuligt. Ja, er det der, hvor det sker? 2-6 slår lige Johannes, og han skriger. Emma der, hun har startet en bande. Flyt dig, du ved godt, jeg kaldte det på Hjalte. Anna og Isa har grindet i et år. Husk nu, det handler om at tage dem på låret. Konkurrencen, den er hård. Hvem skal den sidste i deres vennekrog? Fuck dig, fuck dig, fuck dig, fuck dig. Vi skælder ud, og vi går vores vej. Pas på, hvor I går. Vi kommer ned i Tanni, og vi river i jeres hår. Du ligner virkelig lort. No shit, og hygget hele natten med din mor. Kære ære, vi håber I forstod. I skal tage på andre, der må godt være blod. Det her med dramastudieretningen, går det jo også ud over jeres forhold til hinanden i klassen? Altså hader I hinanden? Det har vi sgu da aldrig sagt. Vi hader ikke hinanden. Vi hader alle andre. 3. er den bedste klasse. Vi elsker hinanden en masse. Vi skal slet ikke stress. Pigerne giver den rigtig gas. 3. A, 3. A, 3. altid på. 3. A, 3. A, I må jo forstå, at 3. A, 3. A, de er altid på. Nu er det tid, kom så op og stå. 4 drenge som piger, det er lige meget. En gang var vi flere, vi tager ikke ansvaret. Overtog der gang, vi er helt sagt. Ja, det de siger, 3. B er fuld af sniksnak. Skole 3. A, good old hood. Slay? Til det holdt 2 fester på 2 år. Skolens højeste fravær som ingen slår. Can you walk today? Vi sætter standarden. Lev på der klasse, men næsten for advarsel. Fred spiller guitar og lærte at ryge en cigaret. Ja, ja, ja. Alle I er baddie. Springer over i køen, I kan I. Ja, ja, ja. My og julespreder smil. Snaps på tager en tur til Nice. 3. A, 3.